Mit navn er Maria Dilling Elm, og jeg er co-founder og COO i Skipit. Undersøgelser fra Wonderful Copenhagen viser, at kun 36% af de turister, der besøgte København, fandt offentlig transport nem at bruge. Det er et tal, der er endnu mere skræmmende, når vi kigger på tværs af Europa. Det har vi sat os for at ændre på i Skipit. Derfor har vi digitaliseret rejsekortet og udviklet en app direkte henvendt til turister og erhvervsrejsende. Den giver adgang til køb af billetter og rejseplanlægning direkte i appen til bæredygtige transportformer. Vores app kan downloades på både App Store og Google Play Store og fungerer med den fulde service i flere byer på tværs af Europa med yderligere skalering på vej. Så er du hotelmanager, PCO eller destinationskontor, eller vil bare gerne vide mere om det her, så ræk ud til os, så vi sammen kan skabe en mere bæredygtig turisme.